Næste år er der valg til Europaparlamentet, og selvom turen til Bruxelles kan virke lidt lang, så er det altså helt vildt vigtigt, at du stemmer. EU kan virkelig gøre en kæmpe forskel i både dit liv og i livet for kvinder her i Europa. De står fast imod vold mod kvinder og sikrer, at barslen ikke hæmmer din karriere. For eksempel har EU for nyligt indført nye regler om løngennemsigtighed. Nu skal virksomheder i EU dele informationer om, hvor meget deres medarbejdere tjener. Og hvis forskellen mellem mænd og kvinders løn på mere end 5%, så skal de gøre noget ved det. Hvis nogle medarbejdere oplever, at de ikke får det samme løn som deres kollegaer på grund af deres køn, er der også kommet nye regler om, at de skal have kompensation. Og hvis arbejdsgivere ikke følger de regler, så kan de blive straffet med bøder. Men der er stadig mere arbejde at gøre. Rundt omkring i Europa ser vi en nedgang i kvinders og menneskers rettigheder. Rettigheder som retten til abort og kontrol over egen krop, og friheden til at elske, hvem man vil, bliver trykket tilbage. Det er her, at din stemme virkelig tæller. Måske vil du kæmpe for en fremtid, hvor EU sørger for gratis bind og tamponer, indfører kvoter i bestyrelser eller går efter helt unikke mål. Valget er dit. Husk at sætte dit kryds.